Hej værste der folkens, velkommen til en guide med mig Bamse. Jeg vil vise jer i den her video, hvordan at I kan få mods til Farming Simulator, fordi det er der en del af jer, der er spurgt om. I skal selvfølgelig starte med at gå ind på en eller anden mod side. Jeg bruger mest modhoster, og der er selvfølgelig også andre jeg bruger. Men vi er inde på modhoster lige nu, og jeg vælger en tilfældig for at give et eksempel, for at vise jer, hvordan man gør. Det er så bare lige den her challenger. Traktor, så går man ned i bunden, og der er der så her to forskellige downloads, og jeg tager selvfølgelig den øverste, fordi det er den seneste version, altså 1.1. Den måde det her download på, lige det her tilfælde fungerer på, det er, at der er den her free upload, og det er så gratis, det kan man gøre hver tredje time. Fordi hvis man trykker på den blå, så er det sådan, så skal man til at lave en bruger og betale med rigtige penge. Her viser jeg lige et eksempel på, hvordan det ellers kan se ud. Det her det er et andet mod, hvor man ikke skal bruge uploadet, så der går man bare ned og så trykker på download. Og det er bare, så trykker man bare der, klik her til start download, og så er det bare helt simpelt, og dem kan man blive ved med at downloade så mange af, som man vil. Så vi tager bare den her gratis, og så kan I se, at så er der ellers, så tæller den ned. Og så når den kommer ned til 0, så kommer der sådan nogle tal frem eller sådan noget, og så skal man skrive dem, for at man kan få filen. Så når man har gjort det, så kan I se her, dernede i hjørnet, at der kommer den frem. Og så er vi også inde på FSUK modtiden lige nu, fordi at det her det er nemlig en af dem, hvor man skal udpakke filen, efter man har fået den. Så der går man ned i bunden, hvor download er, så trykker man download, og så kan I se her, at når at dernede i hjørnet, der står der unzip. Og det sker ofte ved mods-filer, hvor der er flere mods i, altså en mod-pakke, der indeholder flere mods. Og i det her, den her fordel, der er tre traktorer i, nemlig. Så hvis man trykker på Ctrl og J, samtidig så åbner den ens downloads ind på Google Chrome, så kan man få alle sammen. Og normalt, hvis man ikke har ændret det, så ligger de inde i overførsler. Der kan man gå ned i Windows og så søge på overførsler, eller simpelthen bare gå ind og finde den her. Og den ligger så bare inde under computer, og så kan man ellers finde den. Og I kan også se, I kan faktisk se min Farming Simulator, det sidder i DVD-drevet. Men så går man ind i overførsler, og så kan I se, der er lige visket alle de andre filer ud, jeg har. Og så kan I se de to, jeg lige har hentet. Challenger, det er den over til højre, og Forden, det er den til venstre. Så skal man ellers have fundet sin MyGames-mappe for at finde mods-mappen, hvor man skal lægge de her filer ind i. Den ligger inde under dokumenter, så er der en mappe, der hedder MyGames. Så trykker man på den. Og grunden til at strege ud, det er egentlig ikke fordi, jeg har noget privat eller noget, jeg ikke vil vise jer. Det var egentlig bare en principsag, men ja. Så går man så ind i Farming Simulator-mappen, efter man er gået ind i MyGames. Og så, når man er gået ind i Farming Simulator 2015-mappen, så kan I se den allerøverste, den hedder mods. Og så er der også en masse andre, der er en save games og sådan noget. Men det man ellers skal så, det er at man, hvis man har kopieret sine mods, så kan man få højreklik, og så kan man sætte ind. Så sætter man den ind. Eller man kan gøre sådan her. Her der har jeg åbnet begge vinduer, både overførsler og så mods-mappen, og så kan man bare trække dem over i mods-mappen, og så kommer de derhen. Og så her, der kan I se den her Ford, der er jeg gået ind på filen, så den skal man ikke trække direkte, fordi her, der kan I se, at efter jeg er gået ind i selve filen, så er der altså tre filer inde i den. Så det man skal gøre ved de her filer, hvor der er flere inde i, det er, at man skal trykke på den, og så kan man jo så her se de her tre forskellige filer, og så skal man så trække dem derover i. Efter at man har flyttet dem derover i, så afhængig af hvilken måde, om man bare har kopieret den, eller man har flyttet den, så i hvert fald så plejer jeg altid at gå tilbage i overførsler, og så slette dem derfra, sådan så de ikke fylder plads, sådan to forskellige steder. Men det var ellers det for den her video guide her. Jeg håber, at I kunne lide den, og hvis I kunne det, så husk at like, kommentere og subscribe, og så ses vi en anden gang. Mit navn er Bamse. Hej hej.